Vi er 2 garvede taleskrivere, der hellere end gerne vil lære dig nogle tricks, så du kan skrive taler, der overbeviser, engagerer og inspirerer. Jeg hedder Anita Furu. Jeg har været taleskriver for 4 statsministre. Og jeg hedder Per Michael Jespersen og har blandt andet skrevet taler for Mette Frederiksen. Vi har ryddet kalenderen 3 fredage i marts. På modul 1 underviser vi i de håndværksmæssige greb, der virker. Det skarpe fokus, den klare struktur og det enkle, konkrete og levende sprog. På modul 2 ser vi på, hvordan du omsætter de greb til en konkret tale med et konkret formål i en konkret situation. Og ikke mindst, hvordan du finder din talers stemme. Som taleskrivere skal vi helt ind i hjernen og hjertet hos den, vi skriver for. På modul 3, der samler vi så alt det, du har lært på de 2 foregående moduler, og så får du også mulighed for at holde en tale, du selv har forberedt. På kurset vil du få en lang række øvelser og eksempler, og du vil møde andre erfarne taleskrivere. Du vil også få en grundig feedback på dit eget talemanuskript. Anita og jeg er de gennemgående undervisere på kurset, men der vil også komme gæster, der har erfaring med at skrive taler. Ses vi til A4's masterclass i taleskrivning i marts? Det håber vi.